Sevilla med Thiago Zizi. Vamos a la playa. Det er ligesom at være på en alt for mudret crossbane, det her der, mand. Fuck. Vi har været lidt i sommerhus nu. Oppe i Rørvig. Og det er egentlig super hyggeligt. Og det er bare lige sådan en dags tur, det lige blev til. Det var sådan lidt spontant. You like to move it? I like to move it. Okay, så nu er vi kommet til Hundested. Og så skal vi egentlig bare hjemme. Det skal nok blive godt. Der er, den siger 3 timer på GPS. Og 3 timer på GPS med cykel. Vi kører, ja, så en time og 45 minutter eller sådan noget, så skal vi nok regne med, det tager. Så vi har en god tur, i hvert fald. Men det blev egentlig meget godt. Vi har hygget os. Så nu håber vi på, at vi kan komme hjem problemfri. Og jer, der har mig på Snap, I har jo nok set, at vi blev stoppet på tid i går. Og jeg endte med at få en bøde. Det kunne være lidt uheldigt, men det er sgu, hvad det er. Det, der må jeg tage ansvar for det, jeg har gjort. Men det er så slet ikke, fordi jeg har kørt ulovligt. Det er fordi, at jeg ikke havde mit knallertkørekort på mig. Så jeg kunne ikke vise det til dem. Så så fik jeg en bøde på 1000 kroner for det, og den bliver så halveret til 1500, kan jeg så se, fordi jeg lige har fået den på min e-boks. Fordi jeg politiet lige har fået et nyt system, så nu får man hurtigt bøden. Heldigvis. Så den kommer ind for 24 timer, så jeg er der bliver stoppet nu. Så ved I det. Men det må jeg sgu bare betale. Men vi håber i hvert fald på at kunne komme hjem uden problemer i dag. Og vi har valgt at tage nogle veje, hvor vi kører lidt ud på landevejen og sådan noget. Også bare fordi, at i går der blev vi meget forsinket med alting. Fordi at der blev brugt rigtig lang tid på at tjekke op på alting og sådan noget med politiet. Men det er i hvert fald, hvad det er. Og Jakob, han har noget video derfra, det har jeg ikke. Men der kan I hoppe ind. Hans kanal ligger i beskrivelsen på den her video. Thiago Zizi, så kan I lige gå ind lige og subscribe til ham. Og så kan I se lidt mere om, hvad der er sket. Fordi det er sikker på, at det kommer nok i hans video. Men jeg tænker bare, at vi lige vender tilbage, når vi er nået lidt længere her. Og så, ja. Så ses vi sgu egentlig bare lidt senere. Kan du filme? Paradise. Only you.
Hvad hedder det? Men jeg, altså, den er bare som den hele tiden har været nu. Altså, speedometeret har jeg fundet ud af at få indstillet, men den går, I kan også se her på GPS'en stadigvæk. Jeg kan se, hvad den kører. Den kører lidt måde, ikke? Helt standard, og ja, den kører bare godt. Men grunden til, at jeg ikke rigtig har gjort det, hvis I ser her min bremse, jeg har ikke fikset det, men der skal bores et hul ind, og så en ny konsol, fordi den her konsol her, hvis I kigger her, hele bagbremsen, den kan rykke sig op og ned. Så det er derfor, så er jeg rigtig tur at købe bare ud, også med den nye anerøv jo. Så det er egentlig bare derfor, men hvis I kigger tilbage på de andre videoer, så kan I jo også godt se, at jeg godt kan køre, altså jeg sagtens kan køre bagud på den her jo. Det er ikke så svært, så dem der siger, at man ikke kan køre bagud på en lovlig scooter, de skal bare lukke, fordi jeg kunne, eller jeg kunne på den her, jeg kunne også på min fucking VGA, altså. Så det er flot. Ja, men I kan se, at jeg giver helt fuld gas nu, den går ikke længere, så nu prøver vi lige at køre den helt ud. I kan se, at jeg giver stadig fuld gas, og der er nogen, der spørger, hvorfor jeg ikke altid kører med fuld gas i mine videoer med sådan noget. Her der kan I se, der går den, der er lidt ned ad bakke. Så der kører den 41, men på lige vej, der kører den lidt må, og det er, altså, jeg der spørger, hvad jeg har lavet, jamen jeg har ikke lavet en skid. Altså, skiven, den skive, jeg havde i før, jeg tænkte, at den måske var, ikke var original, og så var jeg ved at bygge en anden hot, så der bestilte jeg en original skive, original ruller, alt det der pis der, hjem. Og så kunne jeg så se, der jeg satte skiven i, at det var den samme skive. Helt samme størrelse og helt med til, så det var original. Den jeg bare har taget fra min ven, så. Så det er original, så der er ikke, altså trakten er også original. Så, altså det, der er jo kun PGO-trakt, ikke? Så, altså, den kører bare det her, så den kører bare, ja, 39 eller sådan noget på lige vej, ikke? Så den kører det, den må. I kan se, når den går ned og bakke, så kører den 41 eller sådan noget, ikke? Men ja, yeah. Altså, jeg kan ikke rigtig gøre noget, fordi alt er originalt, så der er ikke andet der. Fuck, vi er bare blevet bolle i røven. Løvernes konge, mand. Er vi der? For all I know, what changed things got high hopes. I got lost on the way.